mand. Okay, chef. Hvad er det? Seriøst? Sammen, mand. Det er jeg frygtelig ked af, at jeg måtte sådan slå dig ned. Men det... Seriøst? Ja. Er det døden, jeg kører dig? Kom. Okay. Mor, far, jeg er hjemme. Jeg vandt fodboldkampen. Mor. Far. Jeg vandt fodboldkampen. Hvor er I henne? Og jeg scorede 2 mål. Far. Mor. Hvor er I? I kan finde min... for helvede, min mor og min far. Mor. Far. Mor. Far. Mor. Hallo? Har I set min mor og far? Hvem? Min mor og min far? Nej, det kan der ikke være. Hvem er det? De sagde, at de venter hjemme efter fodboldkampen. De er rimelig høje. Har I ikke set det? Hvad? Der er ingen, der gider mig mere. Hallo? Hvor er de alle sammen henne? Mor? Far? Hallo? Hvor er I henne? Mor? Far? Jeg må ringe til politiet. Hvor er de henne? Telefon. Hvor er telefonen også henne? Her. Politi. Kom så tæt den. Hallo, det er Rasmus. Det er Rasmus nede fra Ellevej, nummer 24. Ja. Mine forældre, de blev væk. Hvad er det så? De blev væk, mine forældre. Jeg kan ikke finde dem. Jeg er lidt over det hele. Kan I ikke sende en eftersøgning, et eller andet? Kom herned, jeg kan ikke finde dem. Jo, vi kommer ned til dig nu. Okay, vi ses. Hej. Kan jeg komme ud på vejen og vente rundt lidt? Han er tom. Hvorfor bærer ham dog? Jamen, den er for tung. Han er en stor fed ko. Hvad laver du? Har du heller ikke taget din? For helvede. Jamen, De han vågner er for sgu da. stor. Han er lige så stor som en flodhest. Jeg kan ikke bære ham. De vågner sgu da. Ja, nu ligger du bare der og dør. Tag en så pistolen. Nå ja, perfekt. Ah, med sig. De vågner. Sæt dig her. Vi bruger en saks. Tag en arm op for helvede. Jamen, jeg skal nok. Det er bare... Den er bare sådan en stor tyk. Så, Ja, det virkede ikke. hvad vil du have? Ikke noget. Godt, så lad os gå. Kom ned. Au. Det der, det er ikke dine. Den kan du tage senere. Godt. Kom så. Jeg vil gerne have et par briller. Jeg har altid ønsket mig. Det er jo sandelig også brug for. Kom så. Vi er altså i aktion, mand. Hallo? Hallo? Er der nogen hjemme? Hallo? Hvad med det? Hej, politi. Jeg kan ikke
de kom hjem, for de sagde, de ville vente her. Hvad med din mobil? Har de skrevet til dig om noget, de vil tage hen? Nej, fordi de har ikke skrevet til mig. Jeg prøver at ringe til dem. De tager den ikke. Ja, den er god. Vi tror ikke på mig! Nej. Hvad? Nej. Hvorfor? Skulle I bare tage det væk til fest? Vi har ikke nogen bevis, så vi kan ikke hjælpe dig. Tror I ikke? Tror du ikke på mig? Nej. Mand. Så skrid så, hvis I tror på mig, mand. Lortepoliti. Ja. Skrid med dig, mand. Ja, så skrid. Skrider jeg selv ud af fingeren. Ej, jeg må ringe til min bedstemor. Eller bedstefar. Bare hvor vi henne. Ej, det er der. Det er bedstemor. Hallo? Bedstemor? Hallo? Hvad har du set mine forældre? Hallo? Er du ikke? Hvem er du? Boys, vil du have en hotdog? Hallo? En hotdog? Jeg gider ikke have nogen hotdog. Jeg vil vide, hvor mine forældre er. Der er også dine forældre. Ja, jeg gør faktisk. Hvor er de henne? Det kan du få se. Ja, hvornår? Det er jeg. Hvor er I henne? Kom ud og find mig, Jobbe. Jeg spiller kort. Hvad fuck laver du? Jamen, jeg vil bare gerne have spille kort. Tag dig sammen, okay? Jo. Jeg skal jeg selv bare. Derhjemme. Derhjemme? Ja. Hvad er koden til din ostehøvel? Det er så, mand! Tag det her seriøst! Ja. Har I nogen penge? Har I nogen penge, siger jeg? Nej. Har I nogen penge? Nej. Har I nogen penge, siger jeg? Nej. Svar! Svar, siger jeg! Nej. Kæft, det er nok. Hvad er jeres bankkonto? Vi har ikke nogen. Hvad er jeres bankkonto? Nu vil vi ikke vide det. Jeg spurgte dig, hvad bankkontoen var for en. 603. 603, kom, vi skrider. Kom. Jeg sparker bare til hende. Kom. Okay. Hvad var det, der ringede, mand? Hvor kunne de være ringe for? Ringede de også med hemmeligt nummer, så jeg ikke spore dem. Se noget tv, spil noget FIFA, mand. Hvad så? Spil noget FIFA. Kom nu så ramt i mål, mand. Ja, for helvede. Kæft, hvor er det godt, det er muligt. Hvad? Fuck dig! Nå. Ja. Nå. Jeg kommer nu, chef! Jeg har en plan! Tak. Ligger barnet. To barnet. Helvede, mand. Noget her. Så. Hvem er I? Hvad? Kan du lige vide, hvad? Hvor er I henne? Du skal tale med din bedstemor. Hvem taler du om? Din du talte med, eller ham du talte med. Det er os. Hvor er I henne?
Det vil du lige vide, hva'? Ja, det kunne jeg faktisk godt. Det var synd. Du ser ret dum ud. Det er du ret i. Vil du gerne fri? Ja, heller gerne. Skal du tage og se en ting? Okay. Hvad er jeres bankkonto? Jeg ved det ikke. Det er ikke mig, der det er ikke min kode. Har I ikke nogen? Det ved jeg ikke. Har du selv nogle penge? Nej, jo derhjemme. Vil du Hvor gerne? ligger de henne? Vil du gerne fri? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke huske det. Jamen okay. Hvis du ikke ved det, så kan vi lige så godt bare gå. Ja, skrid med jer. Skal I kaste ud for et højhus? Ja. Kunne I på et Det kommer tidspunkt? vi kommer tilbage. Kom. Altså skrid! Kom, gå. Ja. Og husk at gå ind ad døren hver gang også. Ja, jeg skal nok huske at gå ind ad døren. Er I gået? Hvad? Er I gået? Okay. Det er fint, det er godt. Sådan der. Og hvor skal jeg komme fri? Der er kniv. Ja, så. Sådan der. Skal jeg ud og finde mine forældre? De 20. Eller morder, mand. Ud og finde min mor. Hvor er han? Hvor er han, boss? Hvor er han? Så jeg kan smadre ham med min hammer. Jeg holder! Det er ham! Jeg kommer, boss. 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 Er du okay, boss? Jeg fat i ham, boss. Jeg kommer. Find mine forældre. Hvor er de henne? Oh fuck! Kom nu! Forældre! Hvor er I henne? Jeg bliver begrækket nogle 20. Jeg skal op. Sådan der. Hallo, hvis I skynder os væk inden. Kom nu! Hvis I skynder os væk inden, I finder os. Nu må vi skynder os. Skynd os ringe på tid, morfar. Kom så. Ja. Jeg finder mig mobil. Kom nu. Marie? Ja. Ja. Det er Lars. Ja. Ja, hallo? Vi er nede på Ellevej nummer 24. Men du skal skynde jer op til Skrække Skillevej nummer 2. Fordi der venter nogle mordere. Eller der har de lært jer. Skynd jer. Kom derop. Så vi sender en bog. Ja, og skynd jer. Okay? Hej. Skynd os ud. Kom. Vi løber til højre. Skynder vi os ud. Hvor er de henne? Hvor er de? Jeg ved ikke, hvor jeg resten af mit liv, boss. Sådan ender man, når man begår forbrydelse.